En tør, irriterende hoste kan gøre det svært at sove. Men der findes et produkt, specielt udviklet til at dulme tør hoste. Prøv Benylan. Benylan nedsætter dit behov for at hoste, så du kan sove godt og vågne op og føle dig udhvilet. Et lægemiddel, specielt udviklet mod tør hoste. Prøv Benylan.